lyskenproblemer og passerer over for grønt og er tilbage som et væsentligt led hos Brøndby i det defensive, men også med sit hovedspil, specielt på dødboldsituationer. Et Brøndby-hold uden overraskelser. Ebbe Sand, kan man sige, erstatter Ruben Bakker i front sammen med Peter Møller. Og omkring 10.000 på plads på Brøndby Stadion, og de skal se som modstander FC Aarau, et, kan vi kalde det, middelhold i den europæiske klasse fra den schweiziske turnering. Et hold, hvor vi ikke rigtig kender navnene sådan internationalt set. Og de er altså klædt skak, ternet, forhåbentlig det eneste gode træk for dem i aften. Schweizisk klubfodbold. Ja, altså, det er et fodboldland, som vi burde kunne slå på det her niveau. Det er klart, at schweizisk fodbold har også haft deres succes de seneste år med VM-deltagelse i 94 og EM-deltagelse her i 96. Men på klubplan har det haltet lidt efter i de lidt dårligere klubber. De har selvfølgelig også deres flagskib med Grasshopper Zürich. Og Brøndby skal vinde midtbanen. De skal vinde herredømmet her. Det er der ikke noget nyt i. Men det er altså meget vitalt. Ikke alene for Brøndbys spillestil, men såmænd også for Aarhus meget klart opstillede 4-4-2-formation. Og det er at de spillere, man skal lægge mærke til, der vil profilere sig på den schweiziske midtbane formentlig. Nummer 8, Mark Hodel. Han er ny, han kommer fra FC Zürich. Det er sådan en blanding af en god fighter og en god teknisk spiller. Det er spilfordeleren nummer 10. Han hedder Skrybsak. Han er polak. Og så er det den hollandske spiller, der er ny. Han er fra anden divisionsklubben Veendam. Han hedder Lodi Rønbjerg. Han spiller med nummer 25. Slår nogle meget lange afleveringer som regel. Han er her i billedet. Og det indledes med stort set alle Brøndby-folk nede i eget felt. Nede omkring det i hvert fald. Og forsøg fra Pavlicevic, kroaten hos FC Aarau. Normalt forsvarets Kopitar. Og som vi kan se det, så er regnen begyndt at sile ned over Brøndby Stadion. Mogens Krog kommer ud og får lige vippet bolden ud. Mogens Krog, der altså bliver hængende i Brøndby, på trods af, at engelske klubber, specielt Portsmouth, har været ude efter ham. Men det ser ud som om, at Mogens Krog nu bliver til hans kontrakt udløber til næste sommer. Jeppe Skovdal sin 37. Europacup-kamp. Brøndby spiller sin Europacup-kamp nummer 49. Og det er præcis 10 år siden det internationale eventyr startede 17. september 86 mod Honved Budapest. 2 spillere var med dengang. John Jensen og Kim Vilfort. FC Aarau kendt som et hold, der organiserer sig godt bagud. Et homogent mandskab uden egentlige profiler. Men jeg synes, de spiller lidt atypisk i de første minutter her. De går virkelig op og presser Brøndby. Det er ikke det, man er vant til i Europacup, hvor udholdet de mere tænker i defensive baner. Men altså, de har åbenbart fundet ud af opskriften på at slå Brøndby. Det er at angribe dem højt op på egen bane. Der med nummer 8 var det Mark Hodel og Rønbjerg. Nu kommer Søren Kolding ind. Jeppe Sand. Og får et frispark. Den skotske dommer, Hugh Dallas. Han er der midt i vejen. Og midt på Brøndby Stadion. Søren Kolding til Dan Eggen, som altså danner midteraksen med Per Nielsen. Dan Eggen var ikke med hos Brøndby i fredags, da Brøndby satte point til for første gang i Superligaen i denne sæson. 1-1 mod Hvidovre her på Brøndby Stadion. Dan Eggen var i karantæne, så er altså lyskenproblemer op til kampen her. Også Ulf Bjørn og Allan Ravn havde småskader, men er begge med. Vilfort. Og så åbnes der på venstre siden. Skarpaljos. Smarte træk.
Offside. Eller vinket for i hvert fald. Vilfort forsøger at hætte over mod det lange hjørne. Andreas Hilfiger så vi lige målmanden hos FC Aarau. 11 år har han været i den schweiziske klub. Det ligger ikke ret langt fra Zürich, og med blot 38.000 indbyggere. Som om Brøndbys presspil ikke rigtig har fungeret her i starten. Og der er noget, som er meget enerverende. Det er, hvis man spiller et presspil, og lige inden man kommer op til manden, så spiller de den videre. Man kommer aldrig ind i en nærkamp. Men det kan hurtigt tage mod af det. Og igen har Aarau taget de garderhøje forsvarsspillere med frem. Den ene var der, Pavicevic. John Jensen forsøger at finde Ole Bjur på højre kanten. Allan Ravn laver frispark. Når de får tiden, så er de altså mestre i et godt positionsspil. De virkelig kører bolden fra mand til mand. Mogens Krog ud over for Patrick De Napoli. Han er også ny hos FC Aarau denne sæson. Kommer fra Vinterthur. Den schweiziske turnering i fuld gang, må man nok sige. 11 runder er der spillet i grundspillet. Og Aarau har ikke tabt de seneste 6 kampe. Spillede 1-1 med Servette i lørdags. Og målscoreren i den kamp var nummer 11 på banen her. Bulgarske Georgiev. Og Søren Kolding, der laver frispark. Møller op og presset meget fornuftigt. Hilfiger, Peter Møller, der for blot halvanden sæson siden spillede i FC Zürich. Ole Bjur humper rundt. Og han havde problemer med sin ene ankel op til opgøret her. Skarballius. Det var hollandske Rønbjerg. Tilbage til Hilfiger. Beat Studer på nummer 5. Den ene af de 2 meter forsvaret. Ja, de spiller fornuftigt. Det er Hodel der. Nummer 11. Georgiev. Søren Kolding vinder duellen. Godt spil. Bjør på benene igen. John Jensen åbning i venstre siden. Skarballius. Vilfort. Over for Rønbjerg. Skarballius igen. Allan Ravn. Og Vilfort i venstre. En lille smule mere tyngde inden foran kassen der. En pæn Brøndby opspil. Allan Ravn igen. Ole Bjur.
Auri Skarbalius, Brøndbys litauiske spiller, og nummer 18, og Peter Møller der. Ebbe Sand. Og så er det, der skal gerne komme folk ind omkring det lille felt. Her var både Peter Møller og Ebbe Sand væk derindefra. Så må de andre komme fra anden række, fra anden geled. God åbning, god bredde skabt af Skarbalius. Søren Kolding. Ebbe Sand. Vi spiller omkring 10 minutter. Første runde, første kamp i dette års UEFA Cup turnering. Ebbe Sand, Vilfort offside. Og Brøndby spiller jo altså UEFA Cup, fordi de tabte i kvalifikationen til Champions League til Vitesse Lodz. FC Aarau har spillet kvalifikationskamp til denne turnering her ved at slå, eller komme hertil ved at slå Lantana Tallinn fra Estland 4-0 hjemme, og de tabte 0-2 på udebanen. Men selvom det var en stor skuffelse for Brøndby ikke at gå videre, så er det som fodboldspiller, har man ikke hverken tid til at hvile på laurbærne, men heller ikke til at græde over spildt mælk. Lige pludselig så skal der gås videre, så jeg er sikker på, at ingen af spillerne tænker på kamp mod Vitesse Lodz i aften. Ben Nielsen i kamp med Georgiev, nummer 11 hos FC Aarau. Ebbe Sand, godt lavet. ting. Sådan. Og der er ikke offside. Poul Bjørk. John Jensen ind og bolderober. Det er heldigt med aflevering. Det var stort set samtidig med første dommerfløjt, at sluserne blev åbnet foroven, og det vælter ned over Brøndby Stadion nu. Rønbjerg. Hoder. Og Vilfort kommer ind. Rønbjerg igen. John Jensen. Masser af plads til Ebbe Sand. Vilfort. Bjørk har åbnet ude af højre siden Ebbe Sand. Frispark begået af Renato Brunioli. Dan Eggen med fremme. Det er Napoli. Rønbjerg kalder på den helt ude i højre siden. Skarbalius, Peter Møller. Vilfort. Det var nærmest i blinde. En aflevering fra Peter Møller. Rønbjerg.
Godt pres. Møller. Han jagter den selv, Peter Møller. I kamp med Brignoli. John Jensen. Vilfort. Skarpalius laver frispark på Georgiev. Georgiev i billedet, som nævnt bulgarsk landsholdsspiller, var med VM-slutrunden i England, dog uden at komme til at spille. Ny i FC Aarau, kommer fra Spartak Varna, topscorer i den bulgarske liga i fjor. Mål Bjørn og for Viderkjær. Dan Eggen på jagt. Men ikke rigtig nogen sammenhæng i spillet her i den indledende fase. Det spil, der er foregået midt på banen, der har Aarau været bedste i kombinationerne. Det er Napoli. Mogens Krog til Ole Bjørn. Og skidt med afleveringerne. De var kæmpe for at nå hen til aflevering fra en medspiller som regel. Vilfort og Søren Kolding. Per Nielsen. Skarpalius åbner helt ud til venstre. Allan Ravn. Om de placerer sig bedre i deres forsvarsspil. Schweizerne. Småt spil mellem Skarpalius og Ebbe Sand. Per Nielsen. Dan Eggen. Skarpalius overfor Rønbjerg. Jeg tror, det der forvirrer Brøndby også er, at Aarau, de angriber dem højt op på banen. Den ro, som de måske plejer her i Superligaen, fordi modstanderne trækker sig tilbage og afventer Brøndbys opspil, den er lige pludselig væk. Se, det er lige pludselig 2-3 mand omkring Søren Kolding der. Og indkast til schweizisk ifølge dommer Dallas. Vilfort. Det er afleveringer i blinde. Stort set har præget indledningen fra Brøndby.
Bugnoli. Sand udfordrer Bugnoli. Og dybden til Peter Møller. Kan han få den væk der? Godt, Peter Møller. Straffespark. Ja. Det er godt set af Ebbe Sand. Og den gode tur, han tager sammen med Bugnoli. Men det er så sandelig også en god aflevering. Og godt markeret af Peter Møller. Men han stikker i dybden. Han inviterer og tager trækket på det rigtige tidspunkt. Hilfiger laver straffespark. Ingen diskussion. Han får i øvrigt også en advarsel. God stikning ind bag en 4-kæde, hvor det så gælder om, at angriberen selvfølgelig skal være hurtigere end forsvarsspilleren. Og årsagen til straffesparket, som anfører Kim Vilfort, snupper. Han har scoret 7 gange tidligere i Europacup-sammenhæng. Vilfort. Hans seneste mål var mod Vitesse Lodz. Det hjalp så lidt. Det her har måske hjulpet Brøndby i gang efter en noget forvirret start. Ja, første gang de overhovedet er farlige, så scorer de. Så det er sådan set et meget godt udbud. Hans Europacup-kamp nummer 46. Og 1-0 til Brøndby. Måske kan det dæmpe noget af schweizernes spillelyst. Og der gælder det om for Brøndby at få fat i placeringerne på banen. Og fat i afleveringerne. Det var et skoleeksempel, vi så. Ebbe Sands til Peter Møller. Det er godt spil. Det er Napoli. Og Per Nielsen. Mogens Krog kommer med. John Jensen laver frispark på Mark Hodel. Så står de her, tager sig en koger. Hodel. Det er altså lige ved at blive ret dyrt for Brøndby, det her. At de ikke er opmærksomme. Ebbe Sand. Og frispark til Arav. Der er altså ikke tid til at hverken appellere eller kigge ned i græsset. Det er på bolden, at øjnene skal hvile, og det er hele tiden. Igen her, hvor Faxe fuldstændig lader hånd om Skripsak, der kommer bagom ham. John Kolding, den ikke. Det er sandt godt arbejde. Han har åbning i højre side ved Bjørn, hvis han havde kastet lidt af skyklapperne af sig. Kolding kommer. John Jensen. Scarpalius. Vilfort. Scarpalius overlapper, får den i godt nedløb. Og ingenting. Men en målspark hos Andreas Hilfiger. Det er også savnet der i de første halve time efterhånden. Det er Ole Bjur og Søren Kolding. Deres normalt gode samspil, det er slet ikke kommet til syne i dag.
Søren Ravn til værs. Kolding der. John Jensen har plads på midtbanen. Skarbalius. Og han kræver lidt hjælp derude i venstre siden. Bjørn. Han er alligevel lykkes til Vilfort i dybden. Og det er altså det, de har haft succes med i få situationer. Spillet i dybden i den første knap en halv time, når der er spillet 1-0 til Brøndby. Vilfort. Søren Kolding. Men her er Brøndbys største chance. Det er at spille over venstrekanten over Skarbalius, som har den direkte modspiller i Rumpia. Og han ser ikke ud til at være for dygtig tilbage på banen. Så hvis de har læst spillet rigtigt, så begynder de at spille lidt mere på ham. John Jensen tøver lidt, og så er de 2 mod 2. Det er Napoli overfor Per Nielsen. Godt gået. Og så kommer der en der. Godt han for den. Langt tog på der. Godt forsvarsspil. Det er altså vigtigt fra Søren Koldings side. Hjørnesparken fører til over den anden side. Nu Wiederkehr. Olbjørn, han er ensom. Det er på sand. Og den har vi jo sidelinjen. Overrules af dommer Dallas, linjevogteren. Gav det til Arau. John Jensen. Søren Kolding. Og Bjørn trækker helt ud mod højre. Det er besat. De forsømmer den venstre side, som du pegede på før, Flemming. Ja, det er lidt synd, men det hænger til dels også sammen med, at Skarbalius, han er lidt for forsigtig, synes jeg. Nu er det også en af de første gange, en af de gange, han er med, hvor han plejer ikke at være med på Brøndbys hold, så er han måske lidt mere forsigtig. Der er en advarsel for tacklingen her. Og det er jo Rundbjerg på Søren Kolding. Anden advarsel i denne kamp. Anden advarsel til FC Arau.
Skabalius. Møller, Vilfort, og trænger John Jensen Ebbe Sand ind i feltet. Sammen med Ulbjord. Lige ved at blive plads. Smartere Ulbjord. Lige ved at blive plads til Ebbe Sand. Ja, men det er lidt svært at se på dommer Dallas. Hvor var han egentlig dømt? Men han markerer altså, prøv at se, at han tager fat i bukserne på Faxe. Og lige ved blot bagdelen. Brøndby frispark. Georgiev med nede. Og Dan Eggen med fremme for Brøndby. John Jensen. Dan Eggen. Peter Møller. Vilfort ud til venstre. Det er nu godt af Vilfort. Presset af 2 mand. Og så skal de fastholde presset derop. Og det set af Kolding. John Jensen. Allan Ravn. Kolding og Dan Eggen. Okay. De har altså et problem med at finde på frem af banen, Brøndby. Det er Napoli og Skabalius. Peter Møller trækker med ned, fordi forsvarsklæden Pavlicevic trækker med frem. Wiederkehr. Igen Wiederkehr. Olbjord. Han er Ebbe Sand med sig frem. Vilfort kommer over til venstre der. Sådan. Og Peter Møller. John Jensen er med. Højre siden åbner ved Søren Kolding. Og det er altså lidt, det tager lidt tid at komme frem for Brøndby-folkene i deres kontraspil. De kunne godt have udnyttet det måske i situationen her. Når de hurtigt råber bolden, og så et forsøg på få stationer at komme op i den anden ende. John Jensen. Han er ikke offside. Der er 2 mænd. Der er en Dan Eggen og en Ebbe Sand. Og en gigant chance. De står på linje, de 4 bagerste i arveforsvaret og venter. Og der bliver ikke markeret på nogen af Brøndby-folkene. Mægtig chance til Ebbe Sand. Og godt målmand spiller Hilfiger. En helt vanvittig satsning. Der skal man altså være utrolig sikker på, at der er offside, hvis man skal gå frem på den der. Godt noget af Eggen. Og så bør Ebbe Sand vel nok score på den der. Den gigant chance til Brøndby. Ebbe Sand igen. Vilfort i dybden. Sådan. Overfor Brugnoli. Søren Kolding.
Forsøger at spille 1-2 med Peter Møller. Men der er en schweizisk stopklods på vejen. Men det er altså det dybe spil, der helt afgjort vil være, eller er bonus for Brøndby. Træner Martin Tønfler fra Escherau. Det var altså ikke målstolpen, han stod og tjekkede opad. Og nede ved buret. Ole Bjur triller den, og Peter Møller forsøger. Og så skete der et og andet inde i muren. Lad os prøve at se. Det er Faxe, der bliver revet omkuld. Og advarsel til Kim Vilfort for protester over for dommer Hugh Dallas. Jensen i kamp med Skrybsak. Og Ole Bjur overfor Svend Kvist. Det er noget af det bedste, Ole Bjur har lavet i de første 35-36 minutter. Han er overraskende anonym i forhold til, hvad hans efterår ellers har budt på. Jo igen. Skarpalius. Per Nielsen kommer med sanden. Næsten på skudhold. Kampolage med mellem Skarpalius og det Napoli giver Arau frispark. Mogens Krog dirigerer frisparksbolden. Lodi Rumbjak. Og tæt ind i feltet. Meget tæt, ja. Alt kan ske. Og det var det så sandelig også lige ved for Brøndby. Den forstenede Mogens Krog må sætte til. Det var deres største mulighed, FC Arau. Kæmpe chance. Og det er André Wiederkehr. Men alene det, de har så mange spillere oppe i Brøndby straffesparksfelt, det er nok til at skabe lidt panik. Jeg synes ellers, Brøndby havde i de sidste 10 minutter fået godt fat i den, med at sørge for, at Arau-spillerne begyndte at sparke bolden ned frem, i stedet for at spille den, og det er selvfølgelig noget, som har stor betydning for Brøndbys presspil. Og han har en advarsel
i forvejen, så han skal væk fra Brøndby Stadion. Gult og rødt. Ludvig Rønbjerg, og det er også helt vanvittigt. Bolden er væk. Det er vanvittigt. Et rigtig frustrationsdumt frispark. Men ingen diskussion. Det røde kort er den eneste rigtige farve. Og det er knap 5 minutter før pausen. Hollandske Ludvig Rønbjerg, han har været en skuffelse i indledningsfasen på den nye sæson. Men jeg synes, at i dag er det en af de spillere, som har virkelig har kunne spille bolden fremad, og så at han dummer sig sådan som i dag, det er selvfølgelig utilgiveligt. Nå, men så skal vi til den gode gamle igen med 10 mand spiller ofte bedre end 11 mand. Det håber vi ikke, det træder i kraft i dag. Sand arbejder godt overfor Pavicevic. Han har Vilfort med sig. Kommer der. Og i flere omgange Vilfort. Allan Ravn. Dan Eggen. Kolding ud til højre. Bjur også. Søren Kolding. Allan Ravn. John Jensen. En lidt kontant kroat Pavicevic. Dan Eggen på højre kanten. Hvorfor Svend Christ? Kolding, Dan Eggen. Og John Jensen forsøger sig. Godt spil. Og Per Nielsen, som virkelig også har spillet et flot efterår. Fik altså en tur med i landsholdstruppen mod Slovenien, da der kommer afbud fra Mark Riber. Men det er Napoli overfor Dan Eggen. Godt set af Dan Eggen. Afventende i sit indgreb. Og han er faktisk aldrig afventende, Allan Ravn. Lidt skidt med afleveringerne. Det synes jeg, det har været. Og godt og vel et par minutter tilbage af første halvleg. Vilfort, målscoreren her. Den eneste i denne halvleg. Olbjørn. John Jensen kommer med fjernelsen. Og så skal han have lidt hjælp. Skarpalius. Og så bringer han sig på skudhold måske, ja. Auri Skarpalius, som blev opdaget af Brøndby her på Brøndby Stadion, da han spillede Europacup-kamp. En Kardas fra Litauen. Peter Møller. Olbjørn i dybden. Hvorfor Studer? Viderkjær.
Ole Bjørn. Og første halvlejen så småt ved at forbi nu Brøndby højdepunktet. Målet efter godt 20 minutter. Kim Vilfort på straffespark efter eminent opspil af både Ebbe Sand og Peter Møller. Og det dramatiske højdepunkt her 5 minutter før pausen, da Araus Rundbjerg blev vist ud. 2 gule kort, men ellers en blandet første halvleg, må man nok sige, hvor Brøndby var meget længe om at finde sig til rette over for Araus offensive spillestil. Ja, Araus begyndt frisk, og det forvirrer helt sikkert Brøndby. Nu ligesom efter de er kom foran 1-0, der har det haft det lidt lettere ved at spille. Men helt sikkert, det har ikke været den samme spilleglæde. Og spilleglæden har nok, men de har ikke fået det samme ud af det som mod Vita Blot. Men 1-0, og det kan vi se, bliver effektueret her af Kim Vilfort på straffesparket. Og Arau altså med 10 mand i hele anden halvleg, som vi vender tilbage til sammen med spillerne. Kim Daugaard har varmet ret voldsomt op i pausen. Men spørgsmålet er, om han kommer ind fra anden halvleg start. Det er kun nogle af Brøndby-spillerne, der er kommet på banen, og vi spejder lige en gang rundt og ser, at Daugaard starter inden i stedet for Allan Ravn, som var lidt tvivlsomt op til møde her med Arau. Og så kommer Daugaard altså ind på midtbanen med nummer 8. Han har arbejdet ihærdigt nok, Allan Ravn. Har haft lidt problemer med at slippe af med bolden. Og det er Kim Daugaard normalt en spiller, der kan det med pasningerne. Og det er vigtigt for dem. For nu skal de altså udnytte bolden er i egne rækker, så de blot 10 Arau-spillere virkelig skal arbejde ekstra hårdt. For der bliver mere plads, der bliver mere at løbe for Arau. Udvist altså Rundbjerg i slutningen af første halvleg. Og så vidt jeg kan se, har det ikke betydet indskiftninger hos Arau. Nogle spørgsmål, om de tør fastholde og spille så hasarderet i deres specielt firebakkæde, som de gjorde, og som skabte chancerne. Den mest åbne, måske nok den til Ebbe Sand. Men 1-0 altså på Vilforts mål. Men Daugaard inde i stedet for Allan Ravn hos Brøndby. Dan Eggen. Ole Bjørn. Det skulle gerne komme meget spil på kanterne hos Brøndby for også at få trukket Arau-forsvaret endnu mere fra hinanden. Ebbe Sand og Ole Bjørn. Det, der selvfølgelig også bliver vigtigt, er, at Brøndby, når de spiller 11 mod 10, så kan man mange gange få fornemmelsen af, at jeg behøver ikke løbe så meget, fordi vi er en mand i overtal. Men hvis man lige slår den om og så siger, at hvis jeg lige løber lidt mere, jamen så er mulighederne meget større for, at man kan sprede hele Araus hold. Så det er vigtigt, at de lige giver løb de skridt, som mange gange kan synes unødvendigt. Det billede her vil vi nok se en del i anden halvleg. Ikke fordi han skal gå sammen de her strimler ind, målmand Andreas Hilfiger, men han vil uden tvivl tage sig rigtig god tid på Brøndby Stadion. Kombinationer mellem Viderkjær og De Napoli. Frisparket tages af Svend Kvist. En af de spillere, der er på tale
i schweizisk landsholdssammenhæng. I øjeblikket har Aro altså ikke nogen. Der er Daugård. Skarballius. Peter Møller. Overfor Pavicevic. John Jensen. Skarballius. Og Danæggen. Man kan egentlig godt forsøge selv en gang imellem Skarballius, når han kommer på tværs. Sand. Peter Møller. Han selv henter den. Det var han godt klar over. Han har lavet 4 Europacup-mål for Brøndby i 10 kampe. Peter Møller. Senest mod Vitzel Lodz her på Brøndby Stadion. Skarballius og Søren Kolding. Og så skal enten Kolding eller Bjur ud til kanten. Og det bliver Kolding nu. Bjur ind mod midten. Svend Christ. John Jensen er derude som vagthund. Det er rent og regulært. Kolding. Preben Sand. Ud til venstre. Vilfort. Preben Sand igen. Og der er spørgsmålet nok, om ikke Skarballius skulle have startet hele den der lange tur noget før. Der var muligheder og åbning over i Brøndbys venstre side. Det er Napoli. Han er den mest rapfodede af frontløberne. Viderkjær. Kolding og Olbjørn. Det er svært at komme af med den. Olbjørn. Ebbe Sand til Daugård. Og Peter Møller ligger derinde. Peter Møller. Svend Kritz. Per Nielsen. Igen bedst med hovedet.
Kolding frem mod Ebbe Sand. Skrybsak. Pugnoli. Sammenhæng Brøndby-spillet. Møller og Vilfort til venstre. Sådan. En lille åbning. Og trænger Bjur, Daggaard og Ebbe Sand ind i feltet. Ebbe Sand der, og Daggaard lige ved at få en fornuftig chance mod Bjur. Og der er vinket for offside. Og også fløjt endnu. Ja, endelig en situation, hvor Brøndby udstråler en vis målfarlighed. Der trods en lille overvægt i spil har de ikke formået sig at spille og gøre sig farlige på nogen måde. Og det er også det, der gør, at Arau stadigvæk forsøger at spille fremad. John Jensen og Per Nielsen. Vilfort kommer med ned nu. Bygger op. Peter Møller. Daggaard. Ole Bjur ud til venstre. Daggaard. Ebbe Sand kommer ind. Det er en arbejdssejr for Ebbe Sand, det der. En bold, der faktisk er tabt. Og nu får de et frispark. 4-5 meter uden for feltet, ude i venstre siden. Ole Bjur. Helt elegant. Med meget stort overblik for Ole Bjur. Dengang var det schweizerne, der tog sig en blunder omkring frisparket, og Brøndby-folket, der satte det hurtigt i gang. Spillet omkring 12 minutter af anden halvleg. Ole Bjur. Hans 6. Europacup-mål i 24 kampe. Senest scorede han mod Vitsev Łódź til 2-0 her på Brøndby Stadion. Han scorede også i fredags i 1-1-kampen mod Hvidovre. Og her er han altså bragt Brøndby på 2-0. Det var arbejdsindsatsen fra Ebbe Sand, som altså, kan vi vist roligt sige, har været med i begge målene. Daggaard, og de har plads. Og ingenting, siger dommer Hugh Dallas. Skal jeg prøve ikke at løbe for meget med bolden, og vil løbe den frem. For der er plads nok på fløjen. Godt antræt, Skarpelius, og det bliver på det meste udnyttet nede i den ende af banen. Jeg synes også, man kunne måske efterlyse lidt
frem af banen. (8.976) tilskuere på Brøndby Stadion. Det er forholdsvis lidt i den sammenhæng her. Vilfort. John Jensen. Ole Bjørk. Sådan. Godt af Ole Bjørk. Nu begynder de altså også at virkelig arbejde for sagen. Daugård. Sådan. Vilfort. Okay. Så han kan løfte den. Vilfort. Godt kommet ud af Hilfiger. Men godt Brøndby-spil. Nu udnytter de, at der bliver lidt mere plads. Og de kan arbejde for sagen. Og dermed også få skruet det tempo lidt op, som vil være til fordel for Brøndby, helt klart. Arau er kun interesseret i at få det dæmpet. Bagud 0-2. Men spiller i undertal. Vilfort. John Jensen går med. Det er Napoli overfor Per Nielsen. Og frispark til Scarpalius her. Kolding overlapper, som vi kan se det på billedet, meget tydeligt den der Ole Bjørk. John Jensen ligger på midten, til venstre Scarpalius. Dan Eggen og Kolding. Jeg synes selv, det er rigtigt at få meget spil ud, så bredt som overhovedet muligt. Selv Christ, frispark på gået af Daugård. Bjørk. Peter Møller trækker mod højre. Og Bjørk igen. Søren Kolding. Og den gang. Der er en frispark med i anstrengelserne af Jeppe Sand. Vilfort til Ole Bjørk. Kolding og John Jensen. Per Nielsen frem til Peter Møller. Vilfort. Og så kører Daugård.
Van Eggen. Vilfort. Og Bjur på venstrekanten. John Jensen. Daugård. Så er Bjur gået offside. Ja, men Brøndby har klart første del af opgaven i det, de har taget brøden ud af Aros angreb. Og nu er det så op til dem selv at gøre arbejdet færdigt, fordi der ligger mange muligheder at vente på dem. Jeg synes, de får god plads på midtbanen til at spille bolden stille og roligt rundt. Ungarn mangler det sidste overblik i rigtigt at få bolden nu på fløjen, for der mange gange Ole Bjur står fri herude på højre fløj. Mark Hodel frem mod det Napoli. Og Kolding har skiftet gear. Vilfort. Kolding fortsætter. John Jensen. Daugård. Sådan. Men det er godt spil. Ole Bjur. Og Peter Møller. Elegant mål af Peter Møller. Den ligger faktisk en ane tilbage af ham. Men alligevel får han smækket til Peter Møller. Han laver sit 5. Europacup-mål for Brøndby. Ja, flot flugtmål. Han kunne godt flugte. Vi havde vores tvivl før, kan vi så hans forsøg. Det var fantastisk flot. 20 minutter er der gået af anden halvleg af Brøndby. Og på det nærmeste sat de skakstærne match 3-0. Og det er jo altså en god udgangsposition. Ikke alene for returkampen, men også for de sidste 25 minutter, for det kan sagtens blive til meget mere det her. Ja, som vi lige snakker om, så har de utrolig god plads, og den udnytter de flot i den her situation. Godt sat ind af Peter Møller. Udskiftning hos Arau. Indkommer David Barter. Og udgik Brunolja. Og returkamp om 14 dage på Brygli Field i Arau. Men det her, det er slet ikke slut endnu. Altså ciffermæssigt. Skal jo altså fastholde koncentrationen. Skrybsak. Og så kan de bygge stille og roligt op. Det gør John Jensen til Ole Bjur. Har selv lavet et og lagt op til et andet af Brøndbys mål. Men jeg synes stadig, at han har været meget svingende. Det er meget gode statistikker, men han har også haft utrolig mange boldtab. Og det var Wiederkehr, der får et gult kort. Og det er John Jensen, de er ude efter i dag.
Skarbalius. Og nu er de altså også desperate i at komme frem og få pyntet lidt. For scoret det ene mål, som er meget vigtigt for dem før returkampen hos dem selv i Aarau. Og det vil altså naturligvis også give noget plads, noget luft, ekstra luft bagud. Vilfort. Daugaard, det er godt set af Vilfort. Daugaard hænger på og laver frispark. Det er Ruben Bakker her, der gør klar til at komme ind. Sand. Ruben Bakker skal ind i stedet for Ebbe Sand. Nu med et øjeblik. Jeg synes, der er god grund til at rose Ebbe Sand, som har hjulpet sin midtbanespiller utroligt godt ved at jage forsvarsspillerne, når de har bolden. Det er lidt lettere at være midtbanespiller. Igen. Og så har han altså været medvirkende til de to første mål. Kom med den dybe stikning til Peter Møller, hvor efter målmanden Hilfiger måtte lave straffespark på Møller, og Vilfort scorede ved det andet mål. Og jagtede han en tabt bold og fik et frispark ud af det. Det blev taget så hurtigt, at Ole Bjørn pludselig var i fri scoringsposition og kunne sende bolden ind bag den schweiziske målmand. Ruben Bakker i sin 9. Europacup-kamp ind med nummer 15 i stedet for Ebbe Sand. Det er Napoli, er det. Vilfort meget rutineret. Ruben Bakker. Ulpio overlapper. John Jensen råber Ruben Bakker. Bjørn ud til højre. Kolding og Ole Bjørn.
Bjørn Daggaard og sagt. Og ny udskiftning, som vi kan se det her hos Arau. Det er André Wiederkehr, der går ud, og en skal Remosen. De er begge nu. Overensstemmelse mellem Martin Trømpler og den skotske linjevogter. Eller den skotske fjerdommer er det faktisk, der står og dirigerer ind- og udskiftningerne. Kvarter resterer der godt og vel. 3-0 altså til Brøndby. Vilfort Daniken rykker øverst i billedet. Ruben Bakker. Og Kolding laver obstruktion. Og så kan Wiederkehr sige mere sent ind med Remosen. Det var så sandelig et forsøg fra Mark Hodel. Godt presset. Bakker igen. Arbejder frontløberne Peter Møller. Vilfort og Søren Kolding rykker dybden i højre siden. Det kan godt se, at Vilfort. Forsvarsspillerne er mest opmærksomme på netop Ruben Bakker. Eller slår Kolding. Søren Jensen fastholder. Skarpalius. Åbning. Bjørn ude i venstre nu. Ruben Bakker. Den direkte vej. Nu kommer de stormende. Soda. Og der var et Daggaard. Så spørger nej, siger Dallas. Hodel. Og Kim Vilfort. Ruben Bakker, det er godt spil. Også Ruben Bakker. Røde Bjørn. Smarte driblinger. Og så er der plads der. Kim Vilfort. Ja. Ruben Bakker. Der var flere, der stod i kø for at sparke den ind. Gennemspillet fra Brøndby side. Og total opløsning ned hos Arau. Men igen efter et angreb, hvor Brøndby endelig kommer igennem på en af fløjene.
Ole Bjørn. Ruben Bakker. Ruben Bakkers stolpe. Og 11 minutter resterer der. Bjørn igen. Han har tabt for mange af de der. Finde ud af, om Horten skulle vende op eller ned. Vores ven her er lidt splittet. Bo Hansen er på vej på banen. Peter Møller er der. Ja, og det er smart. Vi får lige en anelse for meget ind under den fra Peter Møllers side. Men han er der altså hele tiden. En af de ting, som også Jan har gjort usvært, har været indskiftningen af Kim Daugaard. Selvfølgelig var Brøndby en mand i overtal, men altså, når Kim Daugaard erobrer bolden i modsætning til Allan Ravn, så kigger han frem af banen, mens Allan Ravn var mere han afsikrer og spille bolden tilbage for at holde den i egne rækker. Og det sætter selvfølgelig Arav mere under pres, hvis man straks når erobrer bolden, forsøger at spille frem af banen. Dejlig aggressiv her i anden halvleg. Og så er der udskiftning hos Brøndby. Bo Hansen skal ind, og ud skal Ole Bjørn. Altså målscorer og oplæg til et mål fra Ole Bjørns side. Ind med Bo Hansen i de sidste 8 minutter. Ruben Bakker er lige nøjagtigt når bolden. Godt og mulighederne der. Peter Møller ligger der. Vilfort ligger der. Dejligt indlæg. Og lidt af kraft bag. Det er ikke alle de, der sejler ind i feltet, og målmanden har en god chance for at reagere. Både Per Nielsen og Dan Eggen trukket med ind i feltet. Det er godt arbejde af Per Nielsen. Der har været meget, meget solidt midterforsvar hos Brøndby. Dan Eggen og Per Nielsen. Og på den baggrund, så synes jeg, det er svært at se, hvordan Arav skal kunne lave 3 mål i returkampen. Det er meget, meget suveræne de to.
i dybden. Den Napoli over for Daneke. Og de sidste 5 minutter har vi taget hul på i det første møde mellem Brøndby og FC Aarau. 3-0, som vi kan se det her. Per Nielsen til Daneken. Svend Christ. Nu Bo Hansen. Du har fulgt ham med til dørs der, hvor Skov kan komme ud. Jeg har haft en forholdsvis rolig aften. Skidt aflevering fra Kolding. Pavlicevic går med frem her i de sidste minutter. Skripsak. Derovre Remosen. Han har flere muligheder derinde. Peter Møller, ingen af dem. Mål, Peter Møller. Han nogen mål. Der er ingen tilfældighed det første, han laver. Nu fik han altså lige understreget det her. Det er en rigtig forret. Han løber ned i krogen. Jeg kan godt forstå det ansigtsudtryk. Møller sætter op her, så vinder også Gårdal. 4-0. Peter Møller. Fantastisk mål. Og så tror jeg helt roligt, vi kan sige, at så er FC Aarau sat til vækst. Hammeren fra Peter Møller. De har 3 kameraer på. De når ikke at fange. Kanonspil. Et godt billede fra Møller her. Han havde ikke succes den sæson, han spillede i FC Zürich. Og nu har han altså vist schweizisk fodbold med sådan 2 brandmål her i anden halvleg. Ruben Bakker. Skripsak er på spil, men også Søren Kolding, John Jensen og Kim Daggaard.
Vilfort ud til Ruben Bakker. Godt indlæg. Og igen, Peter Møller. Og det blev et vaskeægte hattrick simpelthen fra Møller og hans venstre ben. 5-0. Og det, som man kunne forvente, altså total splittelse, jo længere tiden gik hos FC Aarau, og det udnyttede de på bedste vis Brøndby. Dejligt indlæg fra Ruben Bakker. Og samtidig slutsignal fra Hugh Dallas. 5-0 til Brøndby over FC Aarau. Og vi kan roligt sige klar til anden runde i UEFA Cup-turneringen. Det er der ingen tvivl om. Mødet er en formalitet om 14 dage i Aarau. Målscoren først og fremmest manden i billedet, Peter Møller med 3 mål. Alle sat ind her i anden halvleg, og alle 3 rene perler fra Møllers venstre ben. De øvrige målscorer Kim Vilfort på straffespark og Ole Bjur godt og vel 10 minutter